for helvede! De leder overalt efter den. Du kan slet ikke huske, hvor du har stillet den hen, vel? Det kan jeg sgu da ikke. Jeg er lige blevet skoldet af en fyr, der render rundt med en dinglepik. Dinglepik! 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 Kan den bare hedde, at du er skoldet af en fyr med dinglepik? Med dinglepik? Dinglepik! Satan, det kunne jeg ikke holde. Det kunne jeg ikke holde. Godt.